Grønland er over 2 millioner kvadratkilometer stort. Der bor 47.000 mennesker, og det ligger over 4.000 kilometer fra Danmark. Hvem er det, der bestemmer i Grønland? Er det grønlænderen, der bor der? Er det den danske embedsmand deroppe? Er det ministeriet i København? Er det danskerne hernede? Eller måske landsrådet? Jeg synes nok, at vi må sige, at vi er ganske godt tilfreds med den gode behandling, vi får, hvis jeg må udtrykke det på den måde. Men på den anden side må vi desværre sige, det er jo sådan, at verden styres af penge. Og jeg tror, vi må sige, at vi mange gange, eller vores indflydelse mange gange bliver begrænset af de økonomiske forhold. Jeg har ikke på fornemmelsen, at det bliver bestemt blandt den brede grønlandske befolkning. Måske er den grønlandske overklasse noget bliver det bestemt der. Danskerne har meget stor indflydelse. Danskere, der sidder i nøglestillinger i byerne, også i landsstyrelsen, de har meget stor indflydelse endnu. Og en indflydelse, som daler, men stærkt nok til at påvirke samfundsudviklingen lokalt også hele Grønland. Hvorfor er Grønland dansk? Og hvordan er det blevet det? I 986 sejlede Erik den Røde fra Island til Grønland med 25 skibe. Dengang var klimaet mildt, så de kunne ernære sig ved landbrug i de frodige sydgrønlandske fjorde. De antog den katolske tro og skabte en fristat efter islandsk mønster og anerkendte sig senere Norges konge som deres overherre. Men da klimaet forværredes, uddøde nordboerne omkring år 1500. På det tidspunkt var Norge blevet forenet med Danmark ved Kalmarunionen, og Grønland kom så med ind under den danske krone. I 1721 tog den unge præst Hans Egede op for at reformere de katolske nordboer, men fandt i stedet eskimoerne, som han satte sig for at kristne. Hans Egede var nordmand, men da Norge i 1814 blev skilt fra Danmark, forblev Færøerne, Island og Grønland danske. I 1920 prøvede Norge at hævde retten til dele af Østgrønland, men Danmark indankede sagen for den internationale domstol i Haag, der i 1933 tildelte Danmark hele landet. I 1952 udtrykte Ago Lynge på det grønlandske landsråds vegne ønske om nærmere tilknytning til og ligestilling med Danmark. Når vi hæver blikket over jordkloden, ser vi mange steder kolonikampe, hvor de indfødte kæmper for at løsrive sig fra moderlandet og blive selvstændige. Det gør de, fordi de mener, at dette er det bedste for dem selv. Men her i Grønland vil vi gerne gøre det modsatte. Her vil vi gerne benytte vores egen nyligt erhvervede bestemmelsesret til et initiativ til at knytte Grønland fast til moderlandet. Dette ønske blev imødekommet ved grundlovsændringen i 1953, men uden at landets status i øvrigt blev nærmere defineret, skønt det havde været et udtrykkeligt ønske fra Ago Lynges side. Det var kongen, der underskrev grundloven, og for de fleste grønlændere er abstraktet den danske stat uløseligt forbundet med det festlige og mere konkrete, kongen og dronningen. Det er en sag, man tager naturligt og alvorligt. En dansk bagsmager indrykkede på kongens fødselsdag denne annonce i et lokalblad, efter han om natten havde kappet alle offentlige institutioners flagsnore. Men bladet udkom aldrig i denne version. Den grønlandske del af redaktionen standsede den. Men når kongen er rejst hjem, og hverdagen melder sig, forenes konge og stat i en person med den pompøse titel landshøvding. Landshøvding-titlen, den lyder vældig spændende. Er den der også? Det kommer lidt an på, hvad man forestiller sig med titlen. Som konge over Grønland? Ja, det svarer den ikke til. Det gør den ikke. Som landshøvding har man så andre beføjelser end en dansk amtmand? Ja, det har man. Man kan ikke helt sådan sammenligne det. Allerede afstanden fra Danmark gør jo, at det er meget forskelligt, og arbejdet er meget mere mangeartet heroppe, end det er for en amtmand. Landshøvdingen er statens centrale myndighed i Grønland, og han repræsenterer Grønlandsministeriet og de øvrige ministerier i Danmark
og er mellemled imellem ministerierne og borgerne og de folkevalgte organer her i landet. Men nu de sager, de behandler heroppe, behandles de også i ministeriet i Danmark? Nej, det gør de jo ikke. Der vil de formodentlig ind på spørgsmål om, vi laver dobbeltadministration. Ja. Det gør vi ikke. Vi er indrettet ligesom alle andre embeder. Men vi har en række områder, på hvilke vi har kompetencen, og det ligger helt klart i regler. Det gælder for eksempel overøvethedssagerne, hvor vi jo handler på samme måde her, som man gør hos en amtmand. Har det betydet nogen væsentlig forandring af landshøvding-embedet ikke længere, at de ikke længere er formand for landsrådet? Ja, det har det ikke nok for. Det var jo en helt ændring i systemet heroppe, at landsrådet vælger sin egen formand og har sit eget sekretariat og selv forbereder sine sager. Men har man nu skåret ned på antallet af ansatte efter, at landsrådssekretariatet er kommet så? Nej, det har vi ikke, for vi har ikke fået mindre bestil af den grund. For dels så har vi altså stadigvæk noget med landsrådet at gøre og landsrådssagerne at gøre. Og dels har vi taget opgaver op, som vi ikke har lavet før. Hvordan er så forholdet til landsrådet nu? Forholdet til landsrådet, det er for det første udmærket godt. Og for det andet, så er det altså igen dette, at landshøvdingen er mellemledet imellem statens myndigheder, ministerierne i Danmark og landsrådet. Og sagerne forelægges for landsrådet, hvis de kommer fra regeringen igennem landshøvdingen. Vi har en del sagsbehandling på landsrådssagerne også, når der kommer herop. Det ser vi jo på. Og vi besvarer spørgsmål, hvis vi kan, eller bringer dem videre der, hvor de kan besvares. Nu den hurtige udskiftning af ansatte danskere heroppe, virker den ikke hæmmende på arbejdet? Jo, det gør den. Det er uheldigt, at vi må af med vores folk efter så forholdsvis få år. Det kan vi ikke gøre. Det er ikke noget at gøre ved, men det hæmmer arbejdet. Det er helt åbenbart. Vi kunne klare os med færre folk, hvis det ikke var tilfældet. Men i øvrigt så er der en tendens til, at folk bliver her længere nu her. Landshøvdingen sidder i Godthåb og har i alt ca. 90 personer ansat under sig i landshøvdingeembedet. Her er godt 2/3 danske udsendte. I Danmark har vi tilsvarende Grønlandsministeren, departementschefen og hele Grønlandsministeriet med de 3 direktorater KGH, GTO og GGU, Kongelig Grønlandske Handel, Grønlands Tekniske Organisation og Grønlands Geologiske Undersøgelser. Det er i alt ca. 1000 mennesker. Grønland har sit eget folkevalgte råd, Landsrådet, men sender også 2 repræsentanter til det danske Folketing. Ude i de enkelte kommuner har man dels en folkevalgt kommunalbestyrelse og en repræsentant for landshøvdingeembedet, kemneren. Til at koordinere instanserne i Danmark og i Grønland har man et rådgivende organ, Grønlandsrådet, hvori der sidder danske og grønlandske politikere. Når der er så mange led, er det vanskeligt at få en sag igennem. Staten bliver let et uhyre, der kommer imellem den, der ønsker noget skal gøres, og den, der beslutter, om det kan ske. Måske kan fagforeningen hjælpe. Vi sender sagen til kommunalbestyrelsen. Den har møde i næste måned. Den må videre til landsrådet til deres møde næste år. Hvis landshøvdingen anbefaler, er det godt, men han er på rejse. Endelig videre til København. Et frysehus. Hvad siger KGH? OK spørger Grønlandsrådet. Der er møde om et halvt år.
Og hvis de siger ja, går sagen videre til, der sætter det på finansloven, der forelægges til næste samling. 3 år efter, det blev et afslag. For hver instans i Grønland er der en instans i Danmark. Hvorfor sidder grønlandsministeren ikke i Grønland? Det spørgsmål har jeg ikke hørt før, men jeg tror, det ville være meget upraktisk, hvis jeg sad deroppe, da grønlandsministeren jo har at gøre med den del af administrationen, som må ledes fra Danmark, fordi den er et integreret led i hele den danske politik, såvel over for Grønland som over for de danske amter. For eksempel, man ville ikke kunne tænke sig, at man satte Grønlandsministeriet derop, fordi vores funktioner er hernede. Vi skal jo ikke være ledere over Grønland i den forstand. Vi skal passe den del af administrationen, som hører ind under den danske regerings beføjelser ind under den danske administration. Jo, men er det ikke også vigtigt, at man er i nærheden af de mennesker, man administrerer? Og man kan jo ikke være i nærheden, hvis man nu tænkte sig, at man sad i Washington, så kan man jo ikke være i nærheden af San Francisco. Man må administrere riget fra København, så længe det er hovedstad. Men selvfølgelig er der det rigtige i deres spørgsmål, at man må kende forholdene på stedet nøje, og derfor så har jeg jo altså også taget mig for at rejse op sidste år, tror jeg, 4 gange. Og i år har jeg nu foreløbig været der 1 gang, både på vestkysten og østkysten, og regner også med at komme op en gang endnu. Og så holder jeg mig jo meget nær kontakt med landsrådet og de folk, der spiller en rolle i grønlandspolitikken deroppe fra. Er det meningen, at Grønlandsministeriet efterhånden skal nedlægges? Man har jo begyndt med at flytte visse områder ud, men det er ligesom om den udvikling er standset. Ja, den er standset. Jeg tror, den mest er standset efter ønske fra Grønland. Man ligesom ængstede sig for deroppe, at man forhånden skulle udtynde Grønlandsministeriet så meget, at man helt ville opgive ministeriet. Og grønlænderne har nu den opfattelse, at så længe de har deres eget ministerium, der får de bedst varetaget deres interesser og synspunkter. Er Grønland et dansk amt eller vores eget uland? Det er aldeles ikke noget uland. Jeg møder op til det spørgsmål, men det er der ikke tale om. Det er, at Grønland er et dansk amt, men selvfølgelig med noget anden status end de øvrige danske amter, blandt andet fordi det har sit eget ministerium, har sine egne problemer, der stærkt afviger fra de øvrige danske amters. Men det er et dansk amt, når vi taler om det. Både administrationsmæssigt, og også på anden måde. Men med forskel selvfølgelig i befolkningens indstilling, kulturelle tilværelse. Også levefod, så længe naturforholdene er, som de er. Grønlands landsråd består af 17 landsrådsmedlemmer, valgt ved almindelig direkte valg i hver sin valgkreds. Stemmeprocenten i Grønland ligger fra 20% i de største byer til op til 60-70% på de små steder, hvor der ikke er så mange adspredelser. Landsrådet svarer stort set til et dansk amtsråd, men administrerer specielt hele den sociale sektor og er foran derved, at det har sit eget sekretariat og selv vælger sin formand. Ved deres møder bliver alt tolket af hensyn til den tilstedeværende landshøvding og de danske referenter. Siden bliver referaterne så atter oversat til grønlandsk, nemt og praktisk. Er der ikke noget skævt i, hvis landet er delt i 16 kredse, at for eksempel Thules 500 indbyggere og Godthåbs 7.000, hver vælger en repræsentant? Jo, hvis man regner det ud fra folketalen, så er det jo retfærdigt, at Godthåb ikke er repræsenteret med flere, men det er ikke uretfærdigt, at Thule bliver repræsenteret. Og det er jo så særlige forhold, der eksisterer, at de mennesker, de skal også have lov til at sige deres meninger i landsrådet. De sager, landsrådet behandler, skal de igennem landshøvdingeembedet, før de bliver forelagt ministerierne i Danmark? Ja, altså landshøvdingeembedet er et slags postkontor for os til ministerierne. Kan det ikke nemt blive lidt dobbeltadministration? Jo, det synes vi jo til tider også, men nu hvor det hele er i sin vorden,
at der finder vi os i det, og vi synes også, det er udmærket, for vi får jo alt, og landshøvdingembedet får på den måde også righoldig orientering om, hvad der foregår i landsrådet, et landsrådssekretariat, og hvad der går til ministeriet. Og for embedet er jo ministeriets repræsentationer, og i det hele taget landshøvdingen er regeringsrepræsentant her i landet. Hvordan er landsrådets forhold til de grønlandske folketingsmænd? Det var jo sådan, da landsrådet, eller rettere sagt, da Grønland fik sin repræsentation i Folketinget i 1953, der var det 2 landsrådsmedlemmer, der kom ind i Folketinget. Og det var jo en mægtig fin tid, hvor der var direkte, om så vil sige, forbindelse, direkte kanal fra landsrådet til Folketinget. Men efter næste valg, så gik de ud af landsrådet, men de var gamle landsrådsmedlemmer, og specielt for Akuløngens vedkommende, der sad han altid i landsrådet under landsrådsmøderne og fulgte med. Vi har en overgang savnet det lidt. Det vil nu sige, at Nikolaj Rosing, der jo var Akuløngens efterfølger, han mødte meget flittigt, mens nordmedlemmerne jo også, der også bor længere mod nord, havde svært ved at finde vejen til landsrådet. Men nu har vi fået lavet en ny ordning i det, at vi aftaler med folketingsmændene, når vi indleder landsrådsmøderne, at de kommer op under behandling af de ting, som skal viderebringes for Folketinget. Det er jo altså specielt sige lovforslagene, og de har lige været her og til store udbytter for os alle sammen. Og ikke alene, at de så overværer landsrådets behandling af sagerne, og om så man sige, kan bringe de videre. Vi betragter dem jo som vores forlængede arm, selvom man i et enkelt tilfælde er blevet sagt, at de ikke vil betragte sig som, i hvert fald den ene anden vil betragte sig som ekspeditionskontor for landsrådets sager, så er det jo altså i sidste instans jo vores sendebud til Folketinget, selvom de nu kan have afvigende meninger. Hvordan er folketingsmedlemmernes forhold til landsrådet? Taler de på landsrådets vegne? Nej, det gør vi ikke, for det er 2 forskellige institutioner. Vi er valgt på en helt anden måde på landsbasis, mens landsrådets medlemmer er valgt på kommunalbasis, og alene det giver jo konfliktsituationer. Men det vi gør her i Folketinget, det er at prøve på at føre en landspolitik i modsætning til landsrådet, som først og fremmest er lokalpolitik. Hvor mange vælgere står der så bag en grønlandsk folketingsmand? Ja, vi har jo dels Grønland altså nogenlunde i 2 dele. Det vil sige, at Sydkredsen har lidt flere stemmer end Nordkredsen, som jeg repræsenterer. Men normalt er der en 8.000 stemmer bagved folketingsmændene mod nu ganske få 100 stemmer, som et landsrådsmedlem har. Hvor meget indflydelse har nu de grønlandske folketingsmænd på, hvad der skal gælde i Grønland? Kan det ikke nemt drukne 2 stemmer i de enkelte sager? Jo, det er jo nærliggende at tro, at 2 stemmer er jo ikke i ret med op mod andre 177. Men faktum er, at de grønlandske folketingsmænd har meget stor indflydelse med hensyn til grønlandske lovforslag. Netop i udvalgsbehandlingen af sagerne lytter andre udvalgsmedlemmer meget til de grønlandske stemmer. Så på den måde har vi en meget stor indflydelse på, hvordan loven kommer til at se ud, når det endelig bliver vedtaget. Nu er de jo i færd med at stifte et parti i Grønland. Hvordan er det sådan placeret politisk? Det parti, som jeg meget nær fremtid vil stifte, bliver først og fremmest et lønmodtagerparti. Og det har jeg gjort, fordi jeg her i de senere år har opdaget en større og større afstand mellem arbejdsgivere og arbejdstagere. Og det har gjort mig ondt her i mit politiske virke at se, hvor lidt indflydelse den grønlandske arbejder har i Grønland. Det er dog den største gruppe, vi har i Grønland. Og hvis vi gennemgår
landsrådets medlemmer, 17 af dem. Der vil sige, at der er ikke en eneste repræsentant fra den grønlandske arbejder, og jeg vil først og fremmest prøve på netop at få disse grupper med ind i det politiske arbejde, aktivisere dem, og så forhåbentlig få dem repræsenteret i politiske forsamlinger, kommunalbestyrelser, landsrådet og forhåbentlig også Folketinget. Er den grønlandske arbejder politisk interesseret? Det er den, men den grønlandske arbejder har haft store vanskeligheder ved at organisere sig. Nu er afstanden i kommunikationsforholdene i Grønland meget, meget vanskelige, og den grønlandske arbejdersammenslutning har ikke evnet at samle arbejderne under en stærk organisation. Man har forsøgt i mange år, men kan vi gennem vores partiarbejde fremme dette initiativ, så er det i hvert fald en god ting at nå. Grønlands Arbejdersammenslutning GAS har ca. 2.000 medlemmer. GAS har i maj måned ført forhandlinger i København om højere lønninger, men forhandlingerne brød sammen. En faglært arbejder får fra 7,5 til 9 kroner i timen, mens en ufaglært får fra 4,5 til 6 kroner. Er det en løn, man kan leve af? Det er meget begrænset at sige det på den måde for ufaglærtes vedkommende. Det er faktisk hvad skal man sige, det er fantastisk, at man kan eksistere med de penge, man får i arbejdsløn. Hvilke pressionsmidler har GAS til at få lønnen sat op, for eksempel? Vi har altså den fremgangsmåde, som i sin tid blev vedtaget, det er, at man skal forøge produktionen heroppe på Grønland for at kunne give mere i løn. Det har altså ikke været tilfældet i de senere tidspunkter, og det har faktisk ikke været noget. Så vi har ligget så langt ned i løn. Er det den tid, så vi forsøger nu alt muligt måde at hæve lønnen på. Har man strejkeret heroppe? Det har vi faktisk ikke. Og vi har jo heller ikke strejkekasse. Så det er helt uden om det. Men jeg tror da, at vi kan i samarbejde med EU i Danmark har lov til at arrangere lockouter og den slags ting. Men ligefrem strejke har vi faktisk ikke lov til, selvom det står lidt om det i overenskomsten. Tilslutter GAS sig Hertlings nye parti? Det er temmelig vanskeligt at sige det på nuværende tidspunkt. Fangerne og fiskerne har også deres egen forening, KNAP, med ca. 1800 medlemmer. Det er KGH, der bestemmer indhandlingspriserne, 50 øre per kilo for torsk. Det er en lavere pris end i andre lande, men det er svært at hæve priserne, så længe fabrikkerne kører med underskud. Men nu har de grønlandske fiskere set, hvor meget de bornholmske fiskere for eksempel får for deres laks. Og i øvrigt må man nok satse på større både, fordi det især inde ved skærgården fisken forsvinder, mener deres formand Niels Heilmann. Dette er et glimt fra et møde i Sukkertoppens kommunalbestyrelse. Også her bliver alt tolket af hensyn til kæmneren, der er dansk, og som dels er kommunalbestyrelsens forretningsfører, dels referent til landshøvdingen. De grønlandske fagforeninger står svagt. Men hvordan er det med kommunalbestyrelserne? Det sted, hvor den brede grønlandske befolkning vil have en mulighed for at få nogen indflydelse. Folketingsmand Holger Hansen, Venstre, som lige har været på rejse i Grønland, har især interesseret sig for den side af sagen. Jeg tror, at det var rigtigt, ud fra mange hensyn, at kommunalbestyrelserne fik
større myndighed, større indflydelsesområde. Og jeg kan nævne nogen for kommunerne væsentlige områder, som for eksempel skolen. Vi har en statsskole i Grønland. Og det er sikkert rigtigt, at opbygningen af det grønlandske skolevæsen har måttet ske under statens regi. Men jeg synes, at det må gå derhen, at skolen bliver en kommunalskole. Jeg finder, at det er her, vi må sætte ind nu. Lige så vel som jeg finder, at kommunalbestyrelserne bør have ansvaret for og forpligtelsen til at vedligeholde for eksempel vejnet. I dag er der, så vidt jeg har kunnet snuse mig til, er der en blanding imellem statsveje og kommunale veje. Jeg tror, at tiden er inde til, med den udvikling, der har fundet sted, at man i byerne får en kommuneingeniør, som er kommunens ingeniør, og at kommunen får ansvaret for byen, for etablering og vedligeholdelse af veje. Den politik, man har ført hidtil, den har jo, som de også nævner, ikke givet grønlænderne så meget ansvar. Jeg synes, den har været forkert. Nej og ja. Jeg synes, at vores investeringspolitik i Grønland har været effektiv. Jeg synes også, den har været rigtig. Og jeg kan efter besøget nu helt roligt sige, at jeg synes, forholdene deroppe er langt bedre, end de var, da jeg var der i 1966. Der sker altså virkelig noget. Og jeg føler ikke, at vi, der har været med til at bære ansvaret for den politik, investeringspolitikken først og fremmest, at den har været forkert. Jeg synes, den har været rigtig. Men den anden side af sagen, det er, at man meget ofte får det indtryk, at grønlænderne fornemmer at have stået og set på. Den viser jo, at vi også har glemt et eller andet. Der er noget, vi ikke har fået med. Og det er det, jeg mener, vi bør sætte ind på nu. I fjor, eller i forfjor, valgte Grønlands Landsråd selv sin formand. Og Grønlands Landsråd fik selv sit sekretariat. Kommunalbestyrelserne vælger selv deres formand, men har en kæmper, der delvis er statsembedsmand. Og her er et af de områder, jeg mener, man bør rette. For at styrke selvstyret i kommunerne, og for at give borgerne fornemmelse om, at de selv har en indflydelse på, hvad der sker. Jeg tror altså, at vi har glemt noget, eller undladt noget, eller ikke været opmærksom på denne side af sagen. Holger Hansen er medlem af Grønlandsrådet, det centrale rådgivende organ, hvor danske og grønlandske politikere mødes og drøfter, hvad der skal ske i Grønland. Grønlandsrådet består af et medlem fra hvert af de 5 største danske partier, de 2 grønlandske folketingsmænd og 3 medlemmer af landsrådet. Det har en dansk formand, udnævnt af regeringen, og et dansk sekretariat med en dansk sekretariatschef. Det er sekretariatet, der har ansvaret for, at der bliver noget materiale til Grønlandsrådets møder. Men vi er jo ikke så forfærdeligt mange her i dette sekretariat. Foruden mig jeg har 4 akademiske medarbejdere og 2 assistenter. Det vil sige, at vi er 7 i alt. Og så har vi et skiftende antal studenter til at hjælpe os. Er der nogle grønlændere iblandt? Desværre ikke. Som jeg sagde, det var akademiske medarbejdere. Ja, en af vores kontordamer er grønlænder, men altså de akademiske medarbejdere er der ikke. Men vi venter jo på, at der skal blive nogle færdige, for det vil jo være gavnligt for planlægning, at der kommer grønlandske medarbejdere ind i selve sekretariatet. Kan man tale om en grønlandsk folkeopinion, og har den nogen mulighed for at gøre sig gældende? Den grønlandske folkeopinion må jo udtrykke sig gennem landsrådet og dets folketingsmænd. Og de har jo også mulighed for at gøre sig gældende, når vi holder møder med kommunalbestyrelsen, så kan vi jo der høre, hvad kommunalbestyrelsen mener om de planer for den specielle kommune. Og så følger vi naturligvis med i den lokale presse og læser der, hvad folk mener. Men det er jo klart, at den jævne mand, han vil jo nok have svært ved at få sine personlige ønsker frem. Men det gælder jo også herhjemme. Der er lang vej, før man når frem til de besluttende myndigheder.
Hvilke andre pressionsgrupper kan ellers tænkes at påvirke grønlandspolitikken? Ja, der er jo mange. Der er jo utrolig mange mennesker, der udtaler sig om grønlandspolitikken, og selvfølgelig ikke mindst sådan noget som tv. Enhver ved jo, at Krüger-udsendelserne for det er vel 3-4 år siden havde en mægtig indflydelse på opinionen, og vel pressede stærkt på, at der skulle gøres noget mere i Grønland. Og det er klart, pressen følger jo også Grønlands politik med et vågen, der er. Og organisationerne herhjemme. Jeg kan da nævne for eksempel LO støtter jo GAS og ser sig som sin opgave at støtte arbejdersammenslutningen, hvilket jo er en naturlig ting. I øvrigt, når man snakker om pressionsgrupper, så er der jo en helt afgørende ting, man her bør nævne, og det er, at de fleste af de ting, der bliver lavet i Grønland, de bliver lavet i forhandling med faginstanser hernede, fagministerier, institutioner, private institutioner. Og der er det helt naturligt, at de mennesker, der sidder hernede og ikke kender sig forfærdeligt meget til Grønland, de vil være tilbøjelige til at kræve at få den standard, vi har hernede i det udviklede Danmark. Og der er vi i en vanskelig situation, fordi vi føler altså, at vi for det første skal holde os inden for nogle økonomiske rammer, og gerne skulle lave så meget som muligt inden for de økonomiske rammer. Og derfor har vi ikke råd til at lave alt for fine ting i Grønland. Og dertil kommer, at grønlænderne vist heller ikke ønsker en så høj standard mange gange, men hellere så måske nogle flere skoleklasser eller et mindre fint hospital, hvis der så også kunne blive råd til noget andet. Der kommer vi jo så i konflikt med Sundhedsstyrelse, børnedirektorater og andre institutioner, også de private, der vil have, at standarden skal være som herhjemme. Og der kommer altid med at prøve at forklare dem, at det kan ikke være meningen i Grønland, der er på så mange måder forskellige fra Danmark. Men bliver det så ikke lidt sådan, at de danske grupper kommer til at virke stærkere end de grønlandske? Den fare løber man naturligvis. Og vi prøver jo netop at lytte til, hvad der kan betragtes som virkelig grønlandske toner og grønlandske ønsker. Men grønlænderne er jo heller ikke indbyrdes enige. Jeg synes, at den nuværende politik på en måde er lidt for ambitiøs. At den lægger for meget vægt på de danske forhold og bruge de danske forhold som udgangspunkt, og i alt for lidt grad bruge de grønlandske forhold som udgangspunkt. Erling Høegh, de er en af de ansvarlige for den førte politik. Vil de forsvare den? Ja, det vil jeg. For det første vil jeg gerne spørge Aarhusmanden om det grønlandske forhold og den grønlandske politik. Hvad er det? Men jeg synes faktisk, at der er en masse ting, som ikke bliver taget hensyn til i Grønlands udvikling. At der er en hel masse grønlandske interesser, som ikke bliver taget hensyn til. Det er måske ikke så mærkeligt, når man tænker på, at den udvikling, der har været i Grønland, stort set har været planlagt og udført af danskere med dansk opdragelse, dansk opvækst, dansk uddannelse og dansk baggrund i det hele taget. Både dig og de planlæggere, der arbejder med problemerne til daglig. Hvem kan vi sætte en af grønlændere til at gøre det arbejde, som gøres her i København? Jeg har netop skrevet, at de ville være en meget stor intellektuel præstation for danskere at sætte sig ind i grønlænderens situation fuldstændigt. Og jeg har åbent erkendt, at vi i øjeblikket har meget, meget svært ved at bringe de grønlandske interesser ind i planlægnings- og udviklingsarbejdet. Netop fordi, hvor et udviklingsstade har betinget, at der ikke rigtig har været nogen til at repræsentere grønlandske interesser i planlægnings- og udviklingsarbejdet. Vi har i hele grønlandspolitikken en meget gennemgribende føling med, hvad man skal gøre i Grønland, og hvem der skal bestemme. Vi har det, at nu siger du altså, det er danskerne, der sidder hernede, der dikterer det hele, og det er dem, der bestemmer det. Og også med anlæg og hvad der skal laves. Er du bekendt med, at vi har årlige møder om alt det, der skal laves i Grønland, altså hele anlægget, ikke? Der er landsrådet med. De er lagt op hernede fra. Det er klart. De skal være fra et kontor, men
Det går helt ned til kommunalbestyrelserne og går ind i planlægningsudvalget og går ind i landsrådet som ting, som man konfirmerer der og siger, altså sådan skal det være. At man så har forskellige tekniske grunde må en gang imellem lave det om, det er noget helt andet. Men forgøjle nu ikke det overfor den danske befolkning, at den grønlandske befolkning ikke er med til at bestemme, hvad der skal laves. Jeg er meget glad for at høre, at du erkendte, at udspillet kommer her fra København. Det er jo sådan, at den, der kommer med et udspil, også har mulighed for at præge videre og præge sagen under dens videre behandling. Det er jo det, at så længe initiativet kommer hernede fra, så har tingene tendens til at blive nu i retning af efterligning af danske forhold. Jeg vil gerne gentage de spørgsmål, som vi har stillet for lidt siden, at hvad er det, du gerne vil have? At skal vi flytte det hele op til Grønland? Og det vil vi også gerne, hvis vi har folk, og hvis det bliver lige så billigt. Jeg tror, at vi er enige om, at vi skal have en del af kontorerne og udviklingsfirmaerne, eller hvad det nu det bliver, flyttet op til Grønland, således at planlæggerne og udviklingsfolkene kommer til at mærke på deres egen krop, hvilke problemer der trykker på skolen. Men jeg synes også, at vi skal sætte udviklingstempoet ned, fordi folk nu engang ikke er automater. Man kan ikke forvente af folk, at de gør nøjagtigt det, man beder dem om at gøre. Vi skal ikke foregøjle den danske befolkning, at det er noget, som man går hen og siger, at det er noget, I skal gøre hernede fra. Det er noget, som vi selv har ønsket. Det er noget, som den grønlandske befolkning selv har ønsket. Det er noget, som vi ikke kan gå hen og sige, at det er noget, der er prakke på os. Det passer ikke. Ja, jeg synes netop, at det er forkert af dig at sige, at jeg har sagt det. Det har jeg nemlig ikke sagt. At jeg har netop ikke sagt, at det er danskerne, der pådutter os en hel masse ting. Og du siger ganske rigtigt, at det er den grønlandske befolkning, det vil sige landsrådet i praksis, der har ønsket den. Hver eneste gang vi kommer ud til befolkningen, og det er det, jeg ønsker, at I unge grønlændere, der sidder hernede, I skulle tage og prøve. Rejs rundt og tal med befolkningen, og find ud af, hvad befolkningen ønsker. Og det er den grønlandske befolknings ønske, der ligger til grund for den politik, der føres i dag. Og aldeles ikke noget, som vi pådutter. Og jeg vil for at kunne tage en beslutning, der har man brug for et vist informationsgrundlag. Og hvilke informationer får den grønlandske befolkning? Det får, at landsrådsmedlemmerne kommer rundt. Blandt andet derfor har vi lavet 2 samlinger om året, sådan at landsrådsmedlemmerne kan komme rundt og snakke med deres vælgere. Jeg har netop ikke sagt, at de ikke har kontakt med befolkningen. Jeg har blot sagt, hvilket informationsgrundlag har befolkningen for at kunne træffe sine beslutninger. Og de materiale, som landsrådet også arbejder med, de kommer for en meget, meget stor parts vedkommende fra kontorerne her i København. Det kan du ikke komme udenom. Også fra vores kontor. Jeg vil give dig ret i, at jeg jo også mange gange ønsker, at meget af det skal flyttes op til Grønland. Men forholdene i dag byder nu en gang, at det skal være sådan. Og jeg er bange for, at vi kommer til at gabe for, hvad nu man siger på dansk, for højt. Så vi skal kunne, i den udvikling, som vi kører i dag, kunne fordøje det vi får ind også, og ikke bare lade det køre igen. Det er netop det, at politisk bevidsthed forudsætter, at folk har et vist uddannelsesniveau, at kommunikationsforholdene har et vist niveau, således at folk kan kommunikere med hinanden på en forholdsvis let måde.
og vores natur deroppe gør, at kommunikationsforholdene ikke er så intensive, som man kunne håbe. Derfor og uddannelsesniveauet er desværre så forholdsvis lavt endnu, at folk ikke er rigtig politisk bevidste, og derfor stoler de på de informationer, de får fra en udmærket mand som Erling Høegh, og en hel masse andre udmærkede mennesker, landsrådsmedlemmer. Stoler på det? Nu skal jeg sige dig noget. Vi havde drabelige diskussioner hver eneste sted, vi var. I samtlige forsamlingshuse, hvor jeg blev skældt ud, og hvor jeg svarede igen. Hvor vi kom i kontakt med hinanden, og hvor folk var virkelig glade for det. Og den udvikling, den har du slet ikke noteret? Politisk bevidsthed kommer blandt andet ved, at folk begynder at erkende, at hvis de vil have et eller andet behov opfyldt, så må de også være villige til at yde de ofre, der er nødvendige for at få det behov opfyldt. Vi skulle måske bede Jakob Janussen om at komme med et alternativ til den politik, der føres i øjeblikket. Jeg synes, at den nuværende udvikling går alt for hastigt, at mennesket, den jævne grønlænder, ikke rigtig har tid til at vende sig til sine nye omgivelser. Al den sociale spænding, al den uro og menneskelig ydmygelse, som man vitterligt oplever i Grønland, den bunder til dels i folks usikkerhed over for alt det nye. Tingene vælter jo ind over dem, den ene ting efter den anden. Som jeg sagde før, så er mennesker ikke nogen automater. De behøver altid tid til at vende sig til deres nye omgivelser, og jeg synes, at det der er at gøre, det er først og fremmest at sætte udviklingstempoet ned. Lad os få tid til at kapere tingene og snakke om tingene, i stedet for at styre løs på dem, uden at orientere os, hvor vi egentlig befinder os. Og hvordan føler den almindelige grønlænder det så? Vi spurgte en fisker i Sukkertoppen. Han svarede. Uqaasissagut aamanaalanneqangissammata tassa ineriartornersukku ingerlasoq sukkasuumik avatitsin isigineqartoq iluarsiliaraluartarlugu kisiani tamanna unissutigiinnernagu ullumikku sula qapuluppugut suut siulliunneqassalu aammalu suut kingulliunneqarlutik isumaqarpugut tamatuma kiunga tamakku ilinniarfiullutik aammalu uqaasissaqarnissarpu uagu tusaaneqarnerulluni ilissalu